Ja, vil du lige have lidt at drikke her til morgen? Du kan vælge med Mathilde kakaomælk eller blåbær solbærjuice. Det er svært at vælge. Hvad vælger du? Den nye kakaomælk? Ja. Er den anderledes? Amalia, vil du hælde op? Men mor, er der ikke karamel i? Nu er der også brun. Jo. Og yes, der er karamel. Og du har fået den nye bluse på. Hvor er du fin. Og mor, der er chokolade, kan man se dernede. Ja. Og far, vi er alle rundstykker, vi er vågnet lidt sent i dag. Jamen, jeg kan godt hælde op, tror jeg. Med den ene hånd. Vil du hælde op? De vil gerne smage Mathilde karamel. Ja, det kan jeg da også. Det vil jeg da også. Vil du også? Ja. Okay. Det er en ny smag, ikke? Jo. Det er sjovt, som de hele tiden finder på noget, ikke? Far, det er min. Det er far. Jeg håber, at den smager godt. Det tror jeg. Ja, det tror jeg. Prøv at smage, synes jeg. Bare pas på, at jeg får det på trøjen, ikke? Thumbs up. Det lyder som om, den er god. Det er lækker. Hvad, Malle? Det lyder som om, det er thumbs up. Værsgo, Malle. Den smager om, Sofia. Den smager godt. Den smager karamel og chokolade. Okay, er den bedre end den almindelige Mathilde kakaomælk? Den der er bedst. Okay. Thumbs up. Hvad siger du, Malle? Thumbs up. Det smager, mor. Ja. Så får jeg lige det krus. Ja, jeg overgår ikke lige hælde op. Jeg skal bare smage den. Den slår stadig ikke en kok, jo. Det gør den ikke. Men den er god. Mmm, jeg synes faktisk, det smager meget slik. Ja. Altså som sådan noget karamel, man får ud over is, ikke? Jo, det kunne det godt gøre. Jeg synes, det smager af chokolade og kokos. Jeg synes, den er også, der er sådan et kokos over den. Nej, jeg tænker på det der karamel, man sprøjter ud over is. Ja. Hælder ud over is, når flydende karamel. Ja. Og jeg synes måske, det er lidt for sødt for mig til morgenmad. Der er der mere til glas juice. Det var, det var også bare lige for at smage. Der er ikke kokos i, men det er rigtigt nok. Jeg synes faktisk, den smager lidt af kokos. Nå. Jeg tror altså, at jeg skal smage en ny juice. Skal vi ikke have morgenmad? Jo, far vil have rundstykker til jer. Oh yeah. Skal den op til dig? Ja. Og så ringer den bare lige. Du kunne ikke lige ryste den så godt, men det går nok. Klik-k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 lik-
have fingrene op først. Og den skal man ikke spille. Ej, meget rød. Mor, nu skal jeg lytte. Ja. Bare fordi, at maven har jo en skolelejpind, så er det, hvis vi sætter tid på at tage 10 minutter, og så er det, at vi skal sådan ringe, og så er det en andens tur. Yeah. Ja, en imens, god idé, så bliver ikke uvenner. Ja, og imens den der gynger, så kan man tage. Ja, med magisk tur. Fordi når den ringer, altså når den er i gang, når en gynger, så må den anden, men der er nogle ting alene. Ja, så I har gyngen, først har mag i gyngen 10 minutter, så ringer en tur. Først, Sofia, så. Ja, og så bytter I hver 10. minut. Ja. Det er jo en god idé. Men det er, fordi jeg mangler kun 3 minutter, så er det længere. Okay. Vil I ind og lege lidt ind til der rundstykker? Okay. Ja, lidt. Jeg skal også lige nå at tage en minut for alt. Er det din tur til at gynge først? Ja, jeg har det gynge. Og i dag, Malle, kan du så ikke vende dig om, så vi kan se dig? Og jeg har endelig fået ryddet Lego op i går. Der var 1 minut tilbage, så er det Sofias tur. Ja. Og vi skal altså gynge lidt højere op i dag. Ja, det sagde jeg også til dig i morges. Prøv at gynge lidt mere lige ud, Malik. Du rammer Sofias tur. Det gør jeg heller ikke. Jeg tegner vores familiemor. Ej, det vil jeg gerne se. Jeg kommer over og ser, at du tegner vores familie. Elsker du Malle? Nå, hvor dejligt at høre. Altså, hvad laver de to hunde? Carla og Mille. De leger simpelthen til godt. Hej, Mille. Det er den dårlige. Den bliver til stor.
Lilla, så hun står, så kommer Carla sikkert. Så er du med på min skrive. Så efter han Carla. Det er sjovt, fordi mig og far snakker om, at Carla og Mille minder om dig og Sofia. Carla er stille og rolig, hun minder om Amalie, og Sofia er en vildbasse, eller Mille er en vildbasse, hun minder om Sofia. Og Carla er sådan, ja. Og når I går i skole, så går mig og far tur og hygger os med Carla og Mille, ikke? Så leger. Og så ligesom om vi har fået to små børn igen. Og Carla, hun er også ligesom 2 år ældre end Mille. Ja. Nu tager jeg Mille. Mille bliver vildt frustreret, når jeg tænker. Mille! Må jeg tage noget Mille nu? Og du skal bare gynge lige ud, Malle, ikke? Jeg synes, den knager så meget. Okay, jeg kommer og ser. Må jeg se, skal jeg? Det er Amalie. Og det er Amalie. Det kan jeg da godt se. Det er byttetid! Hvad er det? Nej, det er byttetid med gyngen. Kan der køre med ringer? Jo, Sofia, vil du ikke lige prøve at kigge den her vej? Når du har sat din skole-iPad, det var altså en god idé. Nej, der skal ikke være nogle sekunder nu. Ja! Så har du 10 minutter, Sofia. Ja. Vi skal nok sætte gyngen lidt højere op i dag, ikke? Det er en sej gyngen. Nadia skrev også i går på min Facebook, under mit blogindlæg, at Holly skal måske også have sådan en gyngen. Yes. Fordi den er sej. Skal det være en samme farve eller nej? Jeg tror en anden farve måske. Men jeg tror heller ikke, Nadia har plads til den. Heller ikke mig. Holly har vildt røde værelse. Ej, nej, nej. Sådan noget må man ikke sige, skat. Ja. Holly har det sødeste, fineste lille værelse. Men ja, det har jeg også. Men det, jeg mener med, at Holly har mange ting inde på sit værelse, det er jo fordi, at Holly har et meget, meget lille værelse. Det er klart. Det er ikke fordi, det er rode, Sofia. Ja, det er bare fordi, Holly har mange ting. Men det er ikke det, jeg mener. Mange ting nede på gulvet. Ah, ja. Sådan er det også nogle gange på vores børneværelse, ikke? Nu har jeg lige fået ryddet Lego'et op i går. Men jeg tror mere, Nadia ikke ved, hvor hun skal hænge gyngen, hvis hun køber en til Holly. Ja. Fordi de har jo ikke lige så meget plads. Amalie kan jo heller ikke få nogen gyngen, fordi Amalie har heller ikke plads på sit værelse. Og Amalie har en gyngen sammen med dig. Det er en fællesskab. Det kræver lidt plads med sådan en gyngen. Det er bare det, jeg prøver at sige. Mor, ja? Du ved godt, jeg plejer over at have sådan en prinsesse, så jeg kan få det vand nu. Ja? Den vil jeg bare gerne have igen. Men den solgte vi jo, skat. Ja. Jeg ved ikke, om jeg synes, du er blevet for stor til den. Jeg kan ikke huske det. Nej, jeg elsker den. Nå, så må vi jo kigge på sådan en på et tidspunkt. Jeg havde det her. Ja. Og der var en, så jeg kunne trække fra, hvis jeg gider at tjekke. Åh, er det rigtigt? Og så kunne jeg bare lige rydde op, så jeg kunne få skuffen ned under min seng. Men I synes ikke, I blev for store til at få en rysjebane indenfor? Nej. Hvad siger du, Malle? Nej. Nej, okay. Mor, hvordan kan du spørge om det? Det kan man aldrig blive for stor til. Tænk at få en rysjebane indenfor. Det er da fedt. Mor, jeg mener, at jeg har en rysjebane på en seng engang. Det ved jeg. Det ved jeg. Det er også noget pjat af mors børn, I blev for store til det. Alle børn elsker der rysjebaner, ikke? Det kan man ikke blive for stor til. Nej. Næsten ikke. Der er ikke noget sjovere end gynge rysjebaner. Det har jeg helt ret i. Men lige nu synes jeg egentlig, du har en meget fin seng. Sofia! Ej, Sofia! Er du okay? Ja. Ej, jeg fik et chok. Jeg er mere okay. Du er godt, skat. Ej, du har godt og mange muskler. Okay, jeg skal altså slet se, hvad Malle laver. Og hvis jeg ser lidt sjov ud, så er det altså, fordi jeg lige er stået op. Vi står sent op i dag. Og min makeup er ikke taget af for i går aftes. Det må jeg snart begynde på. Hey. Du skal da ikke lige gynge op i mig, hvad? Husk at gynge lige ud. Ikke du rammer ind i Malles gynge. Malle, prøv at løfte numsen lidt. Løft lige numsen lidt. Sådan. Så ikke Sofia rammer op i. Nej. Hvad tegner du? Det er fordi, jeg tegner stadig. Du tegner så godt, skal jeg.
flot tegnet. Er det noget i gamle dage? Nej. Prinsesse og en prins, eller? Nej. Hvad er det så? Nå. Du tegner fint. Du tegner så flot, Malle. Hvad er mig? Også dig, Sofie. Jeg er meget imponeret over jer. Hvad er mig? Ja, det kan jeg godt se. Ja. Hun er ude at gå med Milla. Ja. Skal I bare hygge? Hyggetegne i dag hele dagen? Ja. Hyggetegne i dag, ikke? Hun er flot over. Hun er rigtig flot. Så hun er hvor er det flot. Den er lidt dum. Skal du ikke åbne dem her i dag? De nye viskelæder med hest. Jeg synes, de var så søde. Dem kan man købe i Bog og Idé, tror jeg det var. Nej, Arnold Busk hedder det. Til 40 kroner. Jeg synes, de var meget søde, de her viskelæder. Mm. Jamen, jeg fik dem i går. Ja, men jeg vil gerne have dem nu. Det måtte du godt. Og så sagde jeg, vil. Og din klisterbånd, Sofia, du fik i går. Mm. Det var også fra Arnold Busk. Ej, vi skal altså lige rydde lidt op i dag. Det er lige, hvad der var. Hvor er så lidt se, hvor der var det her. Hvad er det? Det var sådan noget pap. Nå, noget. Det er bare noget pap. Nu er der plejer altså bare fire af det her. Jeg er spændt på, om det er viskelæder. Det er det. Ej, det er det. Ej, hvor sjovt, at man kan få en hest som viskelæder. Se, hvad der står. Malle, prøv at mærke. Det er et viskelæder. Og så kan du også lege med dem. Nå, ikke fordi du skal sidde og lege i skolen, men der skal man høre efter. Men man kan faktisk sidde her hjemme og lege med den. Er hesten for gul og rød? Den sidder der, den skal have en blå eller en lysrød. En lysrød. Altså, det skal være en pige. Hvor er æblet? Nej, det her, det er sådan en kvulse, som er tæppet. Det her, som hvor er æblet? Hej, Ulle. Nå, nu går jeg lige ind. Vi skal til at morgenmad om lidt, ikke? Kommer jeg ind om lidt? No. Jo. Ja. Så har far dækket morgenbord i dag, og vi skal have vitaminpiller. Fortæl lige, hvad Milla gjorde, imens vi var inde på værelset. Hun tog sådan en plastikkop her og tykkede den i stykker og hældte kakao ud i vores sofa. Hun går op på bordet, så vi kan altså ikke forlade os. Hun var også ved at spise ostemaden, sagde far. Ja. Så vi kan ikke gå her, når Milla, vi sidder her nede med noget. Værsgo. Så prøv lige at vise, hvad det er for en vitamin. Nej, der er en til hver, ikke? Nej, det er så bare ikke den anden til hver. Det er noget, der ligner en minkgummi, men det er der altså ikke. Det er en vitaminpille. Mm. Det er det her. Multivitaminpiller fra Matas. Kitsu. Ja, kitsu hedder det her vitaminpiller, men det ligner altså minkgummi. Det er lidt sjovt. Mm. Så får vi en voksen vitaminpille. Hvor skal jeg lade klive? Læg den over på din tallerken. Så spørger Malle, om hun vil låne den. Det her glas, det er bare for Netto. Ja. Og I skal selv smøre. Hvad er du god? Har du allerede smurt din mad? Ja. Flot. Jeg skal sidde til tak. Malle, hold dig ind over bordet med Nutella, ikke? Du taber det. Åh, må Nutella maden? Ej, det bliver altså lidt for ulækkert skat. Det skal. Ja. Nej, det kan man. Det gør man på en ostemad eller uden Nutella. Så spiser du bare skat? Nej. Ja, det kan. Nu må jeg smage det her. Jeg vil også gerne smage. Det kan du ikke lide. Det kan du så godt du sige. Du må gerne smage. Værsgo. Jeg lover dig, det er lidt surt. Den juice tror jeg ikke, vi vil købe igen. Det er lidt. Jeg synes, det er lidt surt. Synes du ikke, det er meget surt? Hvad siger du? God. Er det rigtigt? Mm. Prøv at smage, Malle. Jeg synes altså, jeg kan bedre lide det der. Hvad hedder det? Ja, innocent. Ja, den type juice, som jeg er lidt sød i det. Jeg synes, den her er lidt sur. Sorry, dem, der har lavet den her juice. Mm. Men, den er jeg kan ikke det. Men den kan jo godt være rigtig sund, jo. Så vi skal jo nok drikke den op. Jeg synes ikke, den er sur. Nej. Jeg synes, den smager meget af solbær. Jeg synes, den smager lidt sødt. Jeg synes, den er lidt sur. Jeg kan bedre lide de andre. Ja. Ved du hvad, er du nu der igen? Nej, kan du så sige, hvad er det, du prøver at sige til mig? Hvorfor gør du det hver morgen? Er det min ostebørge, du gerne vil have? Hvad er det, du siger? Kan du sige? Hvad er det, du prøver at sige til mig? Nej, nu sitter du. Hvad er det, du siger?
Se, hun ved slet ikke, hvad hun skal forklare med ham en ostemad. Hvad er det, du siger til mig? Hvad er det, du prøver at sige? Kan du sit? Kan du sit? Det sjove er, at vi har opdaget, at Mila er ved at blive lidt brun, når hun er i lyset. Hun er ikke en sort hund mere, når hun er i lyset, så får hendes hud, hendes pels, er det sådan en gyldenbrun skær. Er det ikke rigtigt? Men hun er altså sort. Men prøv at se, hun bliver lidt gylden skær. Prøv at se, der er lidt brun i sollyset. Kan jeg se det på halsen? Prøv at se. Ja. Der kommer altså lidt brun frem nu. Det er lidt sjovt, for det har vi ikke lagt mærke til før med Mila. Nej. Hun er ved at blive lidt brun, og hun er jo også en blandingshund. Ja, ja. Hun er den smukkeste lille ven. Ja, det er du. Hvad er det, du prøver at sige til mor? Hvad er det, du prøver at sige med den port? Hvad er det, du prøver at sige? Nå, hvad er det, du vil sige? Så hun kan slet ikke forklare, jeg vil altså gerne have den ostemad. Ja. Er du sulten? Men det får du altså ikke. Ja, I kan få en lille godbid herovre. Gud ja, det ligger i skuffen bag Malle og Fjer. Skal du lige vise, hvor god de er til at sit? Nej, ved I hvad? De skal da have sådan en bacon. En baconstang, ja. Mor, kan du få kakao? Ja, selvfølgelig. Men så kom hen og vis det, skat. Jeg kan altså bare se en almindelig. Jeg kan også bedst lide, at man kakao. Jeg synes, det er lidt for sødt. Men nu drikker vi det, og nu kan vi prøve det. Nå, du skal selv hælde op om lidt. Vi skal lige se hundene først, Sofia. Må vi se heroppe på TV-far, så kan andre også se. De er faktisk meget opdragende allerede, vores hunde. Prøv at tænke på, at Mila er altså kun 4 måneder. Ja, det skal ud. Få en baconstang. Jamen, Carla gemmer sin. Hun skynder sig væk, ikke Mila kommer og tager den. Carla, hun er smuttet med sin baconstang, fordi Mila skynder sig at spise sin, og så tager Mila Carlas. Det er lidt sjovt, ikke? Jo. Nå, skulle du lige hælde op, inden vi slutter videoen, Sofia? Så vi kan nyde vores morgenmad. Så er vi fred til at spise for hunden i hvert fald. Ej, Thomas, skal vi ikke tænde for... Er det Live, det hedder? Det tv-program? Ja. Vi fik ikke set det program, der hedder Live i går, fordi vi ville se Vild med Dans, så vi har optaget det. Og nu skal vi så sidde her og hygge med morgenmad til Live. Og jeg håber, det var godt, det program til andre, der så det i går. Så det skal vi se nu. Det skal vi. De der sanger, der har ikke så lang tid til at synge i, ikke? Skal man se, om de går videre? For 30 sekunder mere den her gang, har jeg hørt. Ja. Hvor... Så de har et minut til at synge. Det ser vi nu. Ja. Og Sofia, skulle du lige hælde kakao op? Ja. Okay. Nå, men så sig lige hej hej, og tak for det, I så med. Tak for det, I så med. Hej, tak for det, I så med.